håndboldhold og fodboldhold, så er det træner en gang, spiller holdet måske bedre igen. Vi har simpelthen været over lige det der kunsthold, vi kører meget med, at vi spiller håndbold. Det er ikke kampen, det er alt, der står strategi. Nu har vi godt nogle ord ind, når vi har en masse, når man går over for at sige, og for det skidskab at høre på. Ja, det er skab at høre på. Men håndboldkamp. Det kan både trænere og adrentrænere, de kan konkurrere og lave spil efter. Det kan ikke være ret. Direktøren han er ellers han Har du godt med? Hvordan der? Ja, så kan han ned og slå dig jo. Men det er sådan lidt, hvis man sidder og hygger sig i stedet for, hvis nu man skal køre i form, så kan man godt få altså, jeg synes, det er bestemt svært lidt at drink, uden at være med alkohol, eller altså videre spise, eller ringe til dig. Jamen, det er dejligt at se så mange. Og hvor er vi da heldige der, synes I ikke? Nu vil vi gerne, nu skal vi se om ikke Peter Foldager, han kan få ørenlyd her. Peter Foldager, han bliver daglig leder af Hellerhallerne her fra den 1. augustdag. Og det har, de har været så heldige at få lov til at låne ham. Velkommen, Peter. Så må du se, om du kan få ørenlyd. Ja, jeg prøver at se, om jeg kan råbe jer op. Tak for invitationen til at holde den her lille båltale her til vores høj. Jeg vil gerne starte med en lille indrømmelse. Jeg blev faktisk lidt benovet over henvendelsen. Holger Drachmanns smukke sommervise her om et øjeblik. Jeg vil bare sige tak, fordi I gider at lytte med. Fortsat god aften. Vi siger mange tak til Peter Foldager med den flotte tale, den holdt. Jeg synes, det var rigtig flot. Og så har vi også, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, men der er en bord heromme, der står Udviklingsrådet Helle Vest. Og der vil vi også sige rigtig mange tak for. Ja. Så tusind tak for det. Ja.